smertelindring. Ja. Og smertelindring, der tænker altså, jeg på... ud som om, jeg har ondt, jo, men vi er kronisk ondt. Jeg synes altså også, jeg tror måske, at vi... Okay, så kører han derovre. Nej, det gør ikke ondt, når man ikke har nogen. Åh, lille skat. Okay, der kører den der. Hvorfor griner I ikke? Jeg har godt set en fødende kvinde grine. Nå, det er fordi, det er jo sjovt, at det er ondt til nogen. Jeg vil sgu ikke have råd. Ikke råd, Thomas! Ej, du kan satme ikke ligge og grine. Du får den med. No. Hvorfor tror du, jeg både griner og græder samtidig, fordi jeg ved, hvad der er? Hvorfor er den så lang? Hvorfor stopper det ikke? Hvor bliver det ved? Ej, Thomas, nu spiller du også. Tak. Tak.